formålet med dagens arrangement, det er, at vi fortæller om nogle af de nye tendenser inden for digitalisering af en global forsyningskæde. Det er rigtig meget tale om industri 4.0, og så er vi i gang med at forholde os til, hvad betyder det for danske virksomheder, og hvordan skal de agere i det her nye digitale verden. Den helt store forskel, det er jo, at dataene, som vi før havde i produktionschefens 25 års erfaring op i sit eget hoved, det har vi fået distribueret ud til medarbejderne. Det vil sige, at de har tilgang til al den information, som de øvrige også har. Og det er en tilfredsstillelse i sig selv for medarbejderne. Kvaliteten har helt sikkert fået et andet level, i og med at vi nu også har digitaliseret styringen af, hvordan vi håndterer kvaliteten. Og vi har automatiseret nogle ting, således at vi får fjerne den menneskelige faktor, men simpelthen lade systemet bestemme, hvordan det er, vi arbejder. Digitalisering gør produktion mere effektiv, fordi vi arbejder med at optimere processerne, inden processen er etableret, kan man sige. Så vi arbejder med optimering på et tidspunkt, hvor vi kan lave ændringer, uden at det koster i verden. På et tidspunkt, hvor vores løsningsvindue stadigvæk er stort, vi kan gå nye veje. Så simpelthen højne effektiviteten, vores udnyttelsesgrad på vores ressourcer. Det er vigtigt at bruge de standardværktøjer, der er, fordi det at gå i gang med at genopfinde den dybe tallerken, er i virkeligheden en meget dårlig sted at bruge ressourcer. Når der er gået et år, så er der dobbelt så mange nye ting til rådighed, eller det koster det halve af, hvad det gør i dag. Så derfor så handler det om at tænke stort og starte småt.